Halløj, og velkommen til. I min sidste video, der spurgte jeg ind angående facecam og visning af mit logger, eller inventory, eller skins, eller hvad man vil kalde det. Der var rigtig mange, der gerne ville se mig bruge facecam, så når jeg engang er under 5.000 subs, hvis jeg ikke er 200 fra, 250 måske, så laver jeg en facecam video. Om det bliver noget fast, det ved jeg ikke, men det er nok noget, der kommer en gang imellem så. Det må vi se til alt efter, hvordan I tager imod det. Det gør, hvis I synes, jeg er så grim, at jeg så mister helt mange subs. Hvem ved? Ja, og så kan I se nede i hjørnet der, Bimse han spammer lige bruge kønne i itemshoppen. Det er rigtig Bimse. Det kan man gøre herinde. Så kan I skrue kønne her. Yes. Nå, tilbage til snakken her. I den her video, der viser jeg så mit inventory. Og så ud over det, så efterfølgende, der er mig og Bimse, vi spiller det der Deathrun, som jeg har lavet en video med før. Det er blevet opdateret, hvor levelsene de er blevet noget sværere. Så jeg kan blandt andet ikke klare nummer 6 mere, fordi den er blevet virkelig svær. Men jeg har nogle clips fra det alligevel, at mig og Bimse sidder og spiller det. Og det kommer efterfølgende, men vi starter med at kigge på mit inventory. Som I kan se lige nu, så bruger jeg det nye skin, som er i shoppen. Fordi det køber jeg, det kunne jeg meget godt lide. Det var så mest brugt af backblikket. Yes. De skin, jeg har som favorites, der er faktisk okay mange. Den her, den har jeg ikke brugt så meget. Men jeg kan godt lide den. Og så er der en masse andre legendary skins. Det er sådan mest, jeg bruger meget. Det er ikke alle sammen, jeg ser på video, for jeg spiller også nogle gange. Og sidder og spiller, så er der nogle af de her skins, jeg bruger mest. Den her, den har jeg som favorit, fordi den kan særlig ikke lide, så synes jeg, det er sjovt. Den har mig Bimse. Elite Agent. Det er også en af mine sådan yndlingsskin. Jeg bruger det bare ikke så meget, fordi jeg føler, det er sådan en tryharder skin. Jeg ved ikke hvorfor. Det samme med fodboldskinnet. Hvad skal jeg se dem i et game, så tænker jeg, I prøver lidt for meget dem der. Jeg ved ikke hvorfor. Det er bare sådan en tanke, jeg har. Så har jeg lidt andre. Hende her, hende har jeg også brugt en del. Den kan jeg meget godt lide. Så har jeg lige fået hende her. I dag, da jeg optagede det her, tror jeg, jeg fik hende. Ellers var det i går. Igennem challenges. Så fik jeg nok til den. Så det her, det er nok et af de skin, jeg har brugt allermest, siden jeg spillede Fortnite. Jeg kan virkelig godt lide det. Det er meget simpelt, men det passer til alle backblinks, der også på grund af det sort og hvidt og sådan nogle ting. Så har jeg den der. Jeg ved faktisk ikke, hvad jeg har som favorit, for jeg har ikke brugt den så meget. Men jeg kan godt lide den. Og så er det hende her. Den kan jeg også meget godt lide. Nu er det sådan, at jeg har ændret mine settings. Jeg bruger spiller med alt på Epic ud over Shadows, fordi det er bare for mørkt. Men det her skin, det ser noget pænt ud, hvis man har effects på low af en eller anden grund. Jeg kan lige prøve at vise det her. Det er min settings der. Hvis man gør sådan her, sætter den der på low, så gør jeg apply, så kommer en lille lag spike. Og man så går ind og kigger på det her skin igen. Hvor er det? Ja, så er det sort. Jeg har ingen idé om, hvordan altså, det giver nogen mening på nogen måde, men det bliver det. Så nu venter vi lige det tilbage igen, inden jeg glemmer det. Sådan. Lag igen, ja. Det her skin, det er et PlayStation skin, som jeg ikke ser så bliver brugt så meget mere, fordi det var det første PlayStation skin, der kom. Jeg har en PlayStation, jeg spiller ikke Fortnite på PlayStation, men jeg havde det der PlayStation Plus, og så tænkte jeg, så kunne jeg lige godt lide, hvor de der skins, der nu var der. Så det her, det er faktisk det allerførste skin, jeg nogensinde købte, da jeg første gang købte V-Box. Jeg ved ikke, hvorfor jeg så gerne vil have det, jeg kan godt lide det. Jeg bruger det stadig en gang imellem. Så det her, det er nok det bedste skin i spillet, det har jeg sagt før. Jeg kan virkelig godt lide det. Det er så dumt, men samtidig, jeg ved ikke. Det er det eneste mandeskin, jeg godt kan lide at spille med. Sådan helt vildt meget, jeg ligger for. Jeg kan bare godt lide den. Og så er det her Maven skin, det kan jeg også meget godt lide, det er også nyt. Så er der lidt andre, noget juleskins. Det her, det var det skin, jeg brugte. Det kan jeg starte med at spille Fortnite. Det her, det var også en af de første skin, jeg købte. Og det var en, der jeg brugte rigtig af det meget. Specielt sammen med den Dino Backpack. Det var mit loadout. Normalt loadout, det hedder det ikke. Jeg ved ikke, hvad det hedder. Min combo af skin og backbling. Så det har jeg brugt rigtig meget. Og så er der nogle af de her, sådan lidt mere, de grønne skin der. De er simpelthen sådan meget simple i det. Udover den her. Men de her, dem har jeg brugt meget. Fordi jeg går de simple skins. Så der har jeg brugt dem en del. Det allerbedst kan lide de her grønne skins. Jeg tror faktisk, det er den her. Det ved jeg ikke, hvorfor. Den kan jeg rigtig godt lide. Og så kan jeg også godt lide den der, for den er rigtig, rigtig simpel. Og bullseye også. Så er der alle de andre skins, jeg har, som jeg ikke har favoritet, fordi jeg ikke rigtig bruger dem. Nu kan jeg lige hurtigt scrolle ned, så må I selv lige kigge, hvad det er, for der er ikke noget spændende. Der er den her grimme en, jeg fik af Saki i en gave, fordi jeg gav ham det der skin. Så er der noget andet interessant. Nogle andre grønne. En gnom. Jeg ved ikke, hvorfor jeg købte den. Jeg har ingen idé. Backblinks. Der har jeg et par stykker som favorit. Jeg har et par karver. Mest af dem er to, fordi de er ikke så store. Dem kan jeg rigtig godt lide.
vinger, de passer til alt, stort set, så dem har jeg også en favorit. Det her, det var nok mit, indtil i går, der var det nok mit yndlingsbackbling, sådan overall. Det passer ikke til alle skins, men jeg synes, det ser mega fedt ud. Så den har jeg brugt rigtig meget. Den har jeg brugt også mange gange. I det gang, den kom i shoppen igen, hvor jeg tænkte, fuck, hvor nice, hvad er det i shoppen, det her skjold, det skal jeg bare bruge på alt. Så brugte jeg det meget, det gør jeg ikke mere. Jeg kan godt lide det, men jeg følte, det blev brugt lidt for meget. Det her, det var den, jeg brugte sammen med snorkelops rigtig meget, da jeg startede. Sværet passer også stort set til alt, det kan jeg også meget godt lide. Så de her lamatask, den er meget sød, jeg ved ikke, hvorfor jeg har den som favorit, jeg bruger den ikke så meget, men jeg kan godt lide den. Og det samme med det skjold der, og de der vinger. Det er også nogle små vinger, dem kan jeg godt lide. Så det her, som der hører med til det her skin, som jeg er på nu. Jeg kan utrolig godt lide det her backbling. Jeg synes, det er mega fedt. Det passer ikke til alt. Men jeg kan virkelig, virkelig, virkelig godt lide det. Jeg tror, altså lige nu der er det nok måske, fordi det er helt nyt. Men lige nu der er det nok min yndlings backbling. Så det her. Det. Ja, det har jeg også fortrudt, jeg købte faktisk. Jeg købte skinnet på grund af, jeg synes backbling var mega fedt. Men ja, det er også okay. Men det er ikke worth at give så meget bare på grund af det der, for jeg ikke brugte det så meget. Så er der en task mere, en lygte, der lyser noget i nat. Den her, som viser damage, den kan jeg også meget godt lide. Og så den her, fra PlayStation skinnet, så det er også hun har spurgt om, den gang den kom ud, hvor det kom fra. Hvis I stadig er i tvivl, det er fra en PlayStation bundle. Og så den her, som jeg tit bruger sammen med fisken, jeg kan godt lide den. Den er lidt stor, men jeg kan meget godt lide den alligevel. Og så er der, ja, en masse andre, som jeg ikke rigtig bruger så meget. Det der, dem har jeg brugt meget en gang. Men ellers ikke. Så er der mine pickaxes. Og der har jeg sådan, sat dem som favorit, som jeg bruger mest, sjov nok. Det eneste sådan store pickaxe, jeg bruger, det er den her. Jeg synes, den er mega fed. Den er også næsten lige købt. Jeg kan rigtig godt lide den. Jeg ved ikke, hvorfor jeg købte noget før, men det har jeg ikke gjort. Og så er der den her. Den brugte jeg stort set hele julen. Det her, det er nok den pickaxe, jeg har brugt allermest, tror jeg. Fordi den er meget lille, det kan jeg rigtig godt lide. Og den larmer ikke særlig meget. Og så er den sort, den passer til alt. Og så er den her. Den er også meget simpel, den kan jeg også godt lide. Og det samme med dem her, de er også bare grå. Reaper, det er Reaper, den kender alle. Den vil alle sammen gerne have, da den kom. Vil jeg også, jeg brugte den meget i starten. Jeg gør ikke så meget mere, men jeg kan godt lide den. Den lyder nice. Så den her, den er også meget simpel og lille. Derfor bruger jeg den. Så den her, det er for det skin, der lige var i shoppen her den anden dag. Det der Verge. Jeg køber den her, for det er også en lille pickaxe. Den er meget lille, og meget simpel, og meget fed. Og den køber jeg også. Den her, den bruger jeg sådan sammen med alle de der, ja, nogle gange juleskins, men generelt isskins. Jeg synes, den er meget pæn. I hvert fald, når man har effekter oppe. Hvis man har effekt helt nede, så ser den sådan helt tydelig ud. Og min sidste meget brugte pickaxe, det er den her. Jeg ved ikke, hvorfor jeg godt kan lide den, men det kan jeg. Jeg har brugt den meget. Tog et lille smiley på. Og ellers så har jeg bare en masse andre pickaxes. Mange af dem er fra Battle Passes, men der er også nogle som den der, som jeg har købt. Den har jeg købt. Det var faktisk den første pickaxe, jeg købte i shoppen. Ikke sikker. Og den har jeg købt. Hvad har jeg ellers købt? Den der, og den der. Det er ikke så til det. Ah, okay, der er også et par stykker hernede. Ja, jeg har fortrudt rigtig mange af dem her, men jeg bruger dem aldrig. Gliders, der har jeg gjort ligesom mange andre har gjort. Jeg har alle paraplyerne som favorit. Fordi de fylder ikke så meget, de er bare dejlige at bruge. Jeg kan godt lide dem. Udover det, så dem jeg har brugt meget. Men igennem tiden, jeg har brugt meget af den her, den kom ud. Fordi det var sådan den første sådan anderledes glider, der var der. For han der jo næsten alle sammen, de havde enten paraplyform, altså den der form der. Den her. Så den brugte jeg meget. Men det droppede jeg hurtigt igen, fordi den larmer rigtig meget. Sammen med den her. Det synes jeg også, det var mega fed, og det er den også, men den larmer, og den er stor. Den her, den kunne jeg godt overveje at bruge noget mere. Det er så for Battle Pass i den her sæson. Men den er meget sej. Den er sød, jeg kan godt lide den. Men lige nu der holder jeg mig bare til at bruge paraplyerne. Ellers så ved jeg ikke, har jeg købt andre... jeg tror de fleste, det er fra Battle Pass, eller hvad? Det var helt i tvivl. Nej, den har jeg købt. Og jeg har også købt den. Og den, tror jeg. Tror det er dem. Måske også den her. Jeg er ikke sikker. Jo, det har jeg nok. Så er det mine emotes og diverse ting. Jeg har købt rigtig mange emotes. Og det er nok et eller andet sted dumt. Fordi, jo, nogle af dem bruger jeg stadigvæk. Men der er mange, jeg bare købt. Og så brugte jeg dem, da de var helt nye. Og så skader jeg dem ikke efterfølgende.
Så jeg kan lige trykke her. Det er sådan. Så kan man se alle de emojis her. Nu kan vi lige trykke på en, der ikke larmer så meget. Det kunne være den der. Så kan man se her, dem jeg har. Jeg ved ikke, hvor interessant de er at vise. Jeg gider ikke til at gå igennem alle sammen. Det er for lang tid. Men I kan se ikonet, så kan I se, hvad for nogle det er. Min yndlings, hvis jeg skal det med, det må være... Jeg kan rigtig godt lide den der med saxofonen. Den her. Og ellers den her, den er jeg stor fan af. Og den her. Jeg tror, det er min yndlings. Jeg kan, eller... Så er det de grønne. Jeg kan rigtig godt lide mange af de grønne. Fordi den her, den er faktisk meget. Ja, dem kan jeg bare meget godt lide. Jeg ved ikke, hvorfor de er meget simple. Igen, jeg kan godt lide, at også ting er simple. Så, ja. Men det var så mit inventory. Så nu er bare, jeg har også de her wraps og sådan noget, baggrund og sådan noget. Men det tænker jeg, at det er fuldstændig ligeglad med. Men ja, udover det, så kommer der et par clips nu med mig og Bimse, som prøver Death Run. Hvis jeg har lyst til at se det, så farvel. Kan jeg have det godt. Og hvis jeg har lyst til at se det, så nyd resten af videoen. Jeg kommer 100% til at dø til allerede første level nu. Ja, kæmpe show. Ja, laver vi den. Nej, okay. Så skal jeg bare lige have alle trapsene for dig, hva'? Ja, tak. Det var så let. Jeg synes, nej! Jeg løber kant på en. Du giver den bare gas. Jeg kommer nok til at overhale dig alligevel på et eller andet tidspunkt. Du kommer til at overhale mig på træerne. Det er godt, skal du være. Jeg har ikke. Jeg kan prøve på gang uden først. Og hvis det går galt, så tager jeg den med. Hekser du bare. Yes. Men det er jo ikke hacks, det er mange, der er mange, der hopper på stål. Ja. Ja. Men det kan du ikke. Det gør jeg i CSGO. Så når man skulle B-hop, så gør jeg det. Det gør jeg også på skål, men det er jo i CSGO, jo. Jamen, det er også det. Man kan jo ikke B-hop. Jo, hvis der er auto-B'er på, så får man godt. Ja, okay, der skulle du holde spacen nede. Mega svært. Nej! Jeg fejlede træerne. Hoppet efter træerne, altså. Ja. Wow. Jump fatig. I hate it. Værste er de gange, hvor man ikke engang rammer det første. Så falder man så bare fucking op. Ja. Som der. Og du har endda lige taget det på. Ja, det var for tydeligt. Klarer du den? Ja, nej! Ah. Jeg klarer bedre for redde. Fordi jeg kan ikke slå i bordet magt. Så er min højre hånd er bordet, min venstre hånd er min hånd. True. Der var den. Klarer du den? Ja. Så kan jeg lige unbind det her igen. Da-da-da. Ja. Ja. Jeg klarer den også. Nej, det gør jeg ikke. Nej. Men jeg gad godt. Ja, så er one shot er lige den her trælting her. Fuck. Ej, det er jo virkelig recordet af one shot er både den her og femmeren. Det har du jo heller ikke gjort. Hva? Det har du jo heller ikke gjort. Det gør det. Det er der jo ikke nogen, der ved. Kan man ikke se replay af... Creative? Fuck! Ja. Der er lige musik. Åh oh, nej, oh, god. Oh no. Oh no. Oh no. Oh no. Men hvad? Yeet! Oh my god, fuck, jeg så mange gange op, bare alligevel klarer det. Ja, jeg failede. What? Jeg failede gulvet i hjørnet. Ja. Det så rigtig struggle ud derinde, men somehow. Så tror jeg ikke, at det er vej. Pis. Hvor du gerne havde den? Nå. Kom du til at kaste en impuls en fejl? Nej, jeg kom ikke til det. Men jeg troede, du var tættere på, end du var. Prøvede du at fuck mig op? Måske. Ja, det var sådan lige i starten, så du ikke hvis du var kommet langt, så havde jeg ikke gjort det. Ba. Åh, oh, no. Jo, den er der. Jo. Hvorfor er det den samme fucking trap, jeg har blivet til? Det er sidste 8 timer, vi spilte det lort. Nej, dang it! Kan jeg ikke den her lige nu? Men det er det nemme hop, jeg fejler. Nej!
Jeg kom til at gå... Nej, jeg havde lige klaret det. Men så... Yeet! Så er det 6'eren. Så det er ligesom her, vi ikke kommer videre umiddelbart. Hvorfor er det? Oh my god. Du er med is, gå væk. That's true. Boom. Boom. Det er tæt, at du klarer den så hurtigt. Jeg skal altid så stuck under lorte 4. Jeg kan godt klare den, men... Hey. Oh. Ja, det kommer så ikke til at klare. Tag på, at vi lige tager den første try her. Det gør jeg ikke. Ikke engang den første hop. Take it. Og det er ikke engang fordi, det er sådan, at det er 90% af gangen. Det er fucking det er 99% af gangen. For jeg når altid lade at tage. Nej. Det kan være, jeg gør det forkert. Det kan godt være. Det er jo i hvert fald. Det må det næsten være. Jeg næsten lader de her bounce pads, som står selv hver gang nu. Men... Ja. Men efterfølgende, der er det virkelig ikke særlig nemt. Ja. Yeah. Dumme traps. Ja, så det var den første hop. Og så skal vi have det andet hop. Det er ikke nok. Jo, det var det. Okay. Altså det kommer ikke til at ske. Det hop her, det er sgu da umuligt. Og. Nej. Det er nemt. Ish. Det er bare lige når du til, så... nej. Femmeren er ikke engang svær. Femmeren er virkelig nem. Ja, ej, jeg fejler også ved det et par gange lige nu. Jeg er bare en bottle. Jeg er glad for, at jeg nailer de der bounce pads hver gang nu. Ikke, okay, ikke hver gang. Stort set hver gang. Ja. Oh, lol, mate. Oh no. Jeg brugte shit. Jeg vil så sige, hvad fanden det kan mene. This is getting stupid. Når jeg kommer til 6'eren, så kan jeg mærke, at du klarer den. Hej! Det er fordi, du mangler, at jeg er der til at bakke dig op. Det er simpelthen det. Ja. Lad hun behøver vi ikke tage traps, når nu gør vi det bare først her. Eat. Sådan! Vi har yeet. Så lad mig se der ace de der bounce pads. Nå, du kan også godt. Nå, først er det en. Ja. Ej, fuck, jo. Ej, jeg failede den, fuck! Jeg yeet. Yeet. Ramte du lige mig? Ja. Jeg synes nok, jeg blev rykket for. Ja, jeg var lige røven af dig. Jeg ved, hvordan jeg kan komme med i din video. Med i din video? Du supporter, creator, kode, kvinde. Ej, Bimse, du kom lige med i min video. Ej. Ej, shout out til Bimse. Oi. Jo, du er godt der. Okay. Og til løb. Jeg ved det. Kom så. Åh, det er fordi, jeg begynder at tro lidt med, at det måske er fordi, man skal bruge kassen inde på væggen eller et eller andet. At man ikke skal bruge gulvet. Det er godt, hvad? I don't know. Bare kassen så vold langt ude, at det ikke kunne blive sværere. Yeah. Fuck! Fuck dig. Nu vil jeg gå til at tabe i pølsehånden også. Åh, no. Det var næsten det værste. Og du fucking prøver at nakke mig. Gå nu væk. Jeg gik væk. Ja. Nej, okay, så nu prøver jeg en gang mere. Okay. Og ellers så giver jeg op. Og det tæller ikke, for jeg kan klare ikke bounce patchene. Det gør du heller ikke. Nej. Så den tæller ikke.
Nej. Jeg gør det forkert nu. Den tæller heller ikke. Du... Kommer du bare hoppende efter, hva'? Det er fordi, jeg gerne vil have en fæl og fæl. Nå. Okay. Nej. Ej, jeg troede også lige, at jeg havde baitet den trap. Nej, jeg kunne bare ikke finde ud af at bait den. Okay. Okay. Pimse, jeg er ved det sidste hop. Træerne? Ja. Jeg ved stadig ikke, hvad man gør. Så... Okay. We got this. We got this. Do, do, do.